tager jeg et billede, når du laver et fail. Okay. Hvis du overhovedet gør det. Jeg går lige herover. Det gider jeg ikke. Min telefon er så fedt, at jeg ikke kan bruge den til det. Nej! Failet! Fail! Prøv at se. Du ødelægger sgu da bare. Det var den ene kiks. Så skal du bare lige køre den der over, ikke? Okay, der er sådan sort på den ene kiks. Sort på den ene. Hvad var klamt. Du er helt mast. Det er du ret Jeg er på YouTube. i også. En af vores venner, Tobias Guldborg, han har lavet en film på YouTube. Tobias? Han har lige spist en. Ham kender jeg. Nej, du kender ham ikke. Han hedder Tobias Guldborg. Oscar, han har lige spist en. Jeg står lige der, hvor der er en, der er pisset.